Hvad? 10 timer. Nej, det kan ikke passe. Så er det 1 døgn og 10 timer, eller hvad? En dag. Ja, lad os tage bare den. You watch what? Drink? What? Yeah, I can do anything. Hallo? Ja, yeah, hallo? Nå, no, du er også. Sidste så der er var den der i... Åh, oh, tager skolen? Nej. Du er da på vej til skolen? Nej, det er ikke. Ja. Jeg tager den med. Okay. Ja, jeg prøver at skræmme. Der er to apartments, bare så du ved det. De tager de... dem der er mest syd for os. Der er tre i apartments. Oh, det er dem op på bakken. Åh, oh, jeg fik et våben, okay. Okay. Er de oppe på taget? Det så ikke lige, om de kommer på taget, fordi det er tre personer, så det er en af uden en gruppe også. Okay. Måske kommer der mere. En mere. Åh, skud på. Bare kom væk derfra, det er pistol, de skyder med. Ja. Det er ikke gammel skid. Godt nok ikke. Jamen seriøst, hvad skal jeg bruge benzin og skud til med ingen pistol? Så fik jeg lige en M4. Hvad er det for noget? Med skud. Den er vigtig i starten. Det er backpack også. Det har jeg også fået. Jeg tror, vi skal så vidt muligt komme hen til hinanden. Jeg laver rundt med shotgun i starten her. Jeg fik ikke våben. Okay, prøv at vent. Kun pistol. Der nej, det... Det kan godt være der en her. Ja, det var der. Jeg har pistol nu. Eller gun. Bedre end bare en gun, eller hvad? Ja, det er en M16. Okay. Skal vi prøve contest, eller skal vi vinde, før de kommer over? Nej, lad os gå over. Nej, så skal vi nå. Cirka lootet 1000. Ja, det er jeg også. Løb over mod. Og er de deroppe? Ja, det var der den. Du skal ikke skyde mig. Jeg skal gå til ham. Hvor er de hen? Herhen. Ja, der var i hvert fald et par stykker derovre. Hvis de ikke er flygtet. Og de er her, jeg hørte dem. Ja. Skal jeg gå over på den anden side? Nej, bare kom. Ja, langt bagved. Jeg så venter lidt. Okay. Jeg er ikke alene. No. Ja, han er knocked. Der er en, der er knocked. Jeg kommer op fra. Hallo. Ja, de er døde. Han har... Åh! Oh. Hvad? Han er i hånden. Ham her? Ja. LOL! Han kunne have dræbt mig. Jeg tror, der er en over i det andet hus også. Okay. Jeg tror, jeg skal ikke bare gå ud for, at de har lootet det her. Jo. Jeg skal bare lige have healet op, inden jeg går videre. Vil du have holesight? Derinde. Han er her. Væk. Fuck. Amen. Hvorfor lever? Hvad døde vi af? Frag granat. Jeg kan ikke engang se den frag granat. Han kastede en frag. Hvorfor? Du skal så sige, hvad der er sker. I stedet for bare. Væk. Jamen, hvad den skal jeg sige? Når granat, så skal du ikke dræbe mig. Jamen, fordi jeg troede, han kom ud. Hvorfor rusher du os bare ind?
Hvad sagde der? Fordi han var han havde ingen ammo. Han havde en granat. Ja, han havde en granat. Så jeg dræbte ham. Du var tæt på at dø anden gang, men på en granat.